Ja, jeg har nu fundet en her. Det er Anne, ikke? Jo. Som har taget initiativ til, at Frederiksberg også deltager i 12. december demonstrationen. Og hvad er det går ud på? Klimainitiativ Frederiksberg går ud på, at vi er en gruppe Frederiksberg-borgere, der gerne vil nå lidt længere ud end til de folk, der allerede ved, at de kommer den 12. december. Fordi vi mener, at det er nødvendigt med en folkelig demonstration og et folkeligt pres på de politikere, for at de tør gennemføre de løsninger, der skal til for at redde vores klode. Så vi vil gerne på gaden og starte med herre og fru Barnevogn og have dem med os. Også så vi kan komme ud over det skræmmebillede, som Brian Mikkelsen og andre har tænkt sig at tegne af klimatopmødedemonstrationer. Nå, nu har jeg fundet en af dem, der deltager i initiativet markeringen her den 12. december. Og det er Kai. Og Kai, hvorfor har du valgt at deltage den 12. december? Ja, det har jeg, og det er simpelthen fordi, at når ligegyldigt hvor jeg kigger mig hen i det her samfund, så synes jeg faktisk, at vi er i dyb krise på mange forskellige områder. Og et af dem, der er oplagt lige i øjeblikket, det er det med klimaet. Og vores politikere, de fleste danskere, de stikker bare hovedet i busken og regner med, at det går nok over. Men det der, hvor jeg ligesom siger, jamen altså, der er en måde, hvorpå vi i hvert fald kan råbe politikerne op, det er ved at markere, hvor mange vi kan være ved den demonstration, som vi laver her den 12. december, og som har tilslutning af et hav af organisationer, lige fra Kirkenes Verdensråd og så til Klimabevægelsen i Danmark. Lad os spørge paraplyen, hvorfor dem gerne vil have, at folk deltager. Jamen, det vil jeg rigtig gerne. Jeg vil rigtig gerne have, at folk deltager i denne demonstration, så det går op for vores regering og den del af befolkningen, som måske ikke er lige så ops på, at der virkelig skal til at ske noget nu. Jeg kunne godt have tænkt mig, at Danmark havde været et foregangsland for lang tid siden, men i stedet for har vi valgt at prøve at påvirke andre via Connie Hedegaard, og det er sikkert ganske udmærket, men jeg synes, at et land som Danmark, vi har så mange ressourcer og en så stor viden blandt befolkningen generelt, eller vi burde i hvert fald have, så at vi gjorde noget mere simpelthen, og gik foran med et godt eksempel. Det tror jeg, at det kunne inspirere rigtig mange. Også selvom at vi er så lille en del af problemet, så tror jeg, at det kunne være rigtig godt med et land, der var en duks på det område. Og den chance, synes jeg desværre, vi har forspildt. Og jeg frygter, at det ikke bare kommer til at gå ud over mennesken, men også rigtig mange af de dyr, der lever i verden i dag. Og det vil jeg være rigtig ked af. Selvfølgelig er det vigtigt, at alle danskere gør det, fordi vi nu bor her. Det er jo selvfølgelig, fordi selve klimatopmødet holdes i Bellacenteret, at det lige netop nu er der, vi vil komme, ikke? Jamen, de skal gå med i det her initiativ for at vise, at de vinder mere end bare at sidde derhjemme og snakke om det foran fjernsynet. Men at de rent faktisk vil vige et par timer af deres liv til at gå ud og sige, ja, nu er det nu. Og jeg synes, vi har chancen nu, hvor vi holder det her klimatopmøde i København. Så har vi chancen for at komme ud og vise, hvor oplyste vi er, og at vi mener det her lidt mere seriøst. Hvad dato er det? Det er den 12. december. Den 12. december skal folk komme, fordi de bekymrer sig om vores fælles fremtid. Og de skal komme for at vise opbakning til en seriøs og ambitiøs klimaaftale fra København. Jeg tror ikke på, at politikerne derinde klarer det alene, så vi bliver nødt til at have en massiv demonstration udenfor. En demonstration af folkets vilje til at handle.